skyld så. Gider du komme hjem? Kommer du hjem nu? Tager du toget hjem nu her? Jeg er på vej hjem i toget! I toget på vej hjem! For helvede! Jeg er i toget! Jeg er i toget! Ja, jeg fik alle mine ting væk, for helvede! Jeg er godt kommet hjem! Ja, jeg er på vej hjem! Jeg sidder i toget! Ej, lige er det fucking glor på mig med at råbe, ellers jeg ikke fatter noget! Nu skal du ikke spørge, hvor jeg er henne, fordi så bliver jeg sur. Hvad? Du spørger, hvor jeg er henne, så bliver jeg sur. Giv mig en telefon, Karina. Hvor er du? Men Daniel, vil du ikke godt komme hjem? Karina. Nej, læg nu snakke det sjovt. Det er så helt. Nu har han lagt på.